Det er fascinerende nok, men kan vi begynde at undersøge, hvordan det her det egentlig foregår, og for eksempel finde ud af, hvad det er, der gør, hvor er det i hjernen, vi så finder ud af, at vi laver en bevægelse. Så lige for at slutte kort af, bare for at give jer en idé om, hvad vi arbejder med lige for øjeblikket, så har vi lavet nogle scanninger, hvor vi har set på, hvor i hjernen vi egentlig registrerer de her bevægelser. Ikke? Så vi har lavet nogle scanninger, hvor vi har haft en forsøgsperson, der bare lå og ikke lavede nogen bevægelser. Vi har haft en forsøgsperson, der lavede en bevægelse og så sin egen bevægelse, og så videre dernedad. Laver selv bevægelse, men uden at se den, ser bevægelse uden at lave noget, og så videre og så videre. Alle mulige forskellige situationer, som alle sammen har til fælles, at forsøgspersonen enten laver en bevægelse, eller ikke laver noget, ser noget, eller ikke ser noget, eller mærker noget, eller ikke mærker noget, i alle mulige forskellige kombinationer. Det vi var interesseret i der, det er, hvordan, hvad er forskellen på den situation, hvad er det særlige ved den situation, hvor man laver en bevægelse, og er klar over, at man laver denne her bevægelse, og kan mærke, at man laver bevægelsen, i forhold til alle mulige andre situationer, hvor de andre komponenter er taget ud. Og det vi når frem til, ups, den var ikke der. Ups, den er gået tabt. Det kan jeg ikke engang vise jer, medmindre jeg lige kommer forbi denne her. Kom så. Det var det på os, at den er smuttet. Ups. Det var jo en kikser det her, må man sige. Lad os lige se, om den skulle være dernede. Den var nemlig lige der. Sådan der skulle den se ud. Ja, hvorfor vil den ikke det? Den vil ikke dukke op. Så må I se den uden. Den er der, fordi det er det resultat, som I får. Og det, I skal lægge mærke til, det er det område, der ligger deroppe i det, der hedder den posteriore parietale hjernebark. Det er det område, der helt selektivt bliver aktivt, når vi laver en bevægelse og bliver klar over, at det er os, der laver denne her bevægelse. Og er klar over, at det ikke er en anden, der bevæger os, eller at vi ser os selv blive bevæget osv. Det er kun, når vi mærker os selv lave en bevægelse. Og det er faktisk det samme område, som man har påvist i andre undersøgelser. Patienter, der har læsion i det her område, de har sensory neglect, de har svært ved at erkende der en del af deres egen krop og forstå, at det er deres egen krop. De har problemer i situationer, hvor de for eksempel har lavet en opgave, hvor de har skulle strække begge hænder i vejret, hvor de vil påstå, at det kun er den ene hånd, de har strukket i vejret, fordi de ikke har erkendelsen af, at de rent faktisk har strukket den anden hånd i bevægelse eller i vejret. Så der er en række holdepunkter, der tyder på, at lige netop det her område, det er det, som integrerer informationen, registrerer informationen om, at det er os, der laver en bevægelse. Og med det, så vil jeg skynde mig at slutte, fordi Peder, han er i gang med at fortælle, at der er koncert lige om lidt, og bare sige, at hvis I vil læse mere, så har vi udgivet en bog på Hjerneforum. Koster næsten ikke nogen penge. Kan fås på www.hjerneforum.dk. Det var, hvad jeg havde.